Vi får vildt. Okay, hvor blev den af? Au! Helt det er... Kom igen her! Tilbage i Ark Survival World med en hel sæson, hvor jeg håber, at jeg stadig er mindst lige så fed som min er for min. Den er ret god, og hvorfor i alverden skulle det ikke være det? Vi er tilbage i Ark. Jeg glæder mig helt sindssygt meget. Det her bliver vores Olympus Primal 4 sæson. Oh yeah. Vi har tonsvis af mod på, og jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg har allerede testet serveren en lille smule, i det jeg optog et afsnit, der desværre ikke havde lyd på. Så jeg har spillet en lille smule. Men jeg har reset serveren. Så alt er tilbage. Basics, ikke også? Velkommen til, mand! Jeg glæder mig. Har du sagt mig? Female Kevin Earth, så sagt mig. Dig der, du også sagt mig. Skildpadde suppe, du også sagt mig. Dyrene kan blive ret høje levels. Skulle lige hilse sig, ikke også? Jeg tror 800 er det højeste, men jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg har set noget, der var højere, men umiddelbart ser det ud som om, at 800 er det højeste, men det finder vi ud af, ikke også? Det er lidt... er du død? Hvis du er død... Okay. Der blev du spist. Så spørgsmålet så, om du blev spist af en hej. Okay, du bliver sådan en der. Det er fint. Det kunne nemlig også være et eller andet, så kunne komme herop, ikke også? Og så kunne det ske det, at vi døde sådan ret hurtigt. Nu skal vi lige have noget wood her. Skal vi have noget? Okay, der er faktisk ikke noget wood. Skal jeg have noget wood, så jeg kan vise jer, hvad vi har på af stof og ting og sager i denne her helt nye sæson. Vi skal starte med at have Builders Helmet. Den kan vi ikke lave nu. Hvorfor kan vi ikke det? Vi skal bruge Engrams. Vi har en level. Okay, altid stamina op som det første. Nu er vi level 2. Wow. Level 2. Fantastisk. Flot. Okay, så skal vi have... Hvor er de henne? Dem... Reusable Spear, den skal vi bruge i hvert fald. Dem her skal vi bruge. Okay, faktisk bare den der, vi skal bruge. Skal vi ikke bruge den der? Okay, lige meget. Det er faktisk et mod, jeg kunne fjerne sig. Okay, så vi skal starte med at lave... Kan jeg lave den der? Mangler én sten. Okay, alle sammen hæng på, hvis vi finder en sten. Jeg kunne have svoret, det var en sten der. Det var en sten. Okay, så tager vi den. Thank you. Det er. Så tager vi også, hvis vi kan, lidt Fire Rest. For her i starten, der handler det som altid egentlig bare mest om at få levels. Vi har spillet på det her map før for længe siden. For alvor længe siden. For realties længe siden. Dengang vi var sådan en hel gruppe, der spillede Ark. Der er vi ikke med. Jeg tror måske, Alien kommer hen. Jeg ved ikke, om der kommer andre hen også. Folk er selvfølgelig velkomne, hvis nogle af de gamle, jeg har spillet med, vil med. Men mit indtryk er, at de fleste af dem enten ikke laver YouTube mere, eller ikke spiller mere. Nu har vi den her. Wow, og de her går ikke i stykker. Det er FMK stof. De går ikke i stykker. Flint, there we go. Så kan vi lave den her. Boop. Skal vi lave den her også? Oh yeah. Og eftersom det er primal ting at sige, så kan vi... Jeg ved ikke, om vi kan lave det nu. Men vi kan lave en primal spear. Den der. Boop. Den kan vi lave. Sådan. Den skal vi have. Den der skal vi også have. Bum. Så er der en easy piece, lemon squeezy. Og Primal Spear bliver vores main ting, vi skal bruge til at tæmme stof med. I hvert fald her i starten. Og Primal 4 består af 5 mods, tror jeg. Der er, vi har alle sammen på. Alle modsene er på. Der er endda det, der hedder Primal NPCs, hvilket betyder, at der er forskellige... der er sådan nogle stammer. NPC-stammer, der render rundt. Og jeg ved ikke, om de bider alle sammen, eller om vi kan blive venner med nogle af dem. Vi kan sikkert godt blive venner med dem, men de bider sikkert også nogle af dem. Level 360 kan vi... Kan vi spise dig? Jeg frygter, vi ikke kan. Jeg har lyst til... Jeg frygter, vi ikke kan. Det er også Halloween-ting lige nu. Fear Evolved, og det har vi selvfølgelig også på. Det tror jeg i hvert fald. Jeg har prøvet at få det på. Headstone Stone from Agave. Så jeg antager det på. Kan vi flække dig? Vi skal... Oh god. Ja, roligt. Det er hurtigt overstået. Du kommer ikke til at mærke noget, det lover. Det er så hurtigt overstået. Det er ligesom vores tandlæge. Du sætter dig i stolen, du hilser på tandlægen, måske i den anden rækkefølge, og så er det slut, inden du ved af det, ikke også? Inden du ved af det, så har du lagt 2.000 kroner op på disken, og så er du hjemme igen. Græs. Det er sådan, det kommer til at blive lige nu. Du kommer ikke til at kunne mærke det. Bare rolig. Læg dig ned og nyd det. Tag det som en mand! Tag det som en... Er du en mand? Du er ikke en mand. Tag det som en kvinde. Tag det som en kvinde 2019, mand. Hvad sker der? Vi skal bruge dit stof, du ved det godt. Du ved godt, hvordan det er, ikke også? Vi skal bruge dit hide. Jeg går derhen. Det er et godt sted, det der. Det er fint, det der. Sådan der, mander. Yeah! Vi skal bruge dit height, nemlig. Det er... Og sten fik vi også der. Bum! Alright. Så der... Det der, tror jeg, er en modded dodo. Og dem ved jeg ikke helt, hvordan fungerer nu. Jeg ved ikke helt, hvordan vi tæmmer dem. Alt sådan noget stof. Det skal vi finde ud af i fællesskab sammen, når vi lige har fået... Den her op. Den skal op på 200, den der. Okay, så lad os kigge på at få lavet noget. Armor. Gimme. I starten her, der handler det mindre om sådan at overleve, og mere egentlig bare at få level, så du kan få det stof, du skal bruge. Jeg ved ikke, om...
Jeg ved ikke, at det her sted har vi ikke været først, rigtig vel? Der er noget redwood derinde. Lad os lige tjekke mappet. Er der en redwood halvø der? Eller what the crap? Åh, mere hide. Mere hide. Ja, det er hurtigt overstået. Det er ligesom hos tandlægen. Ja, det samme som jeg sagde til den anden, ikke også? Du kommer ikke til at mærke noget. Det lover. Det går så stærkt. Du opdager ikke engang, hvad der sker. Det er allerede, se, det er allerede overstået. Se bare der. Du, jeg lover det jo også. Du har allerede glemt det. Du har allerede glemt det nu. Thank you, Jesus. Det er... Okay, at hvad? En redwood halvø derude? Jeg kan ikke se det fra min min lange vand. Ikke også? Alright, nu kan vi lave noget... Det der. Det er... Og vi laver en Builders Helmet også. Det kan vi så først nu. Det er... Fordi Builders Helmet gør, at vi kan bære helt vildt meget. Og lige pludselig, ikke også? Så ender vi med at have helt vildt meget. Så jeg tænker, at det ikke er nogen dum idé. Jeg ved ikke, om vi skal bruge de her. Ved du, hvad vi skal bruge? Ja, ved du, hvad vi skal bruge? Vi skal bruge mere hide. Dig der. Ja, kom her. Ja, se, det er godt, du hører efter. Jeg skal bruge dig. Jeg skal vise dig noget fedt. Der. Okay, se, det er hurtigt overstået. Hvad level er du? Level 80. Det er hurtigt overstået. Det er hurtigt overstået. Du opdager ikke engang, det sker. Hold op. Hold op. Det er. Get straight, ponytail. Det er slut. Det er slut nu. Jeg har gjort det. Ah, thank you. Det skal være dit stop. Det skal have dit hide. Sådan der. Alright. Alright. Så lige. Det er. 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 Og vi skal jo ikke rende rundt med sådan en gul hat på os, vel? Nej, nej, nej. Det kommer ikke til at ske. Vi skal have gemt vores hat. Hide hat. Det er. Han har gjort det. Har vi Halloween event på egentlig? Jeg er lidt i tvivl om, vi har det der spooky Halloween event på. Åh, det må vi finde ud af. Der er i hvert fald de her. Men der burde også være nogle emotes. Det kan være, de skal unlocket. Kan jeg se noget herinde? Emote. No, big umba. Alright. Vi skal have den her. Så Primal Fear er sådan et mod med tonsvis af forskellige dinoer i. Og vi har dem alle sammen, ikke også? Vi har Extinction dinoer, vi har Aberration dinoer. Vi har det hele. Level 35, det har vi ikke endnu. Vi har det hele, ikke også? En sådan en der. Det minder mig om, vi skal have lavet... Hvad er det dog? Okay, det var sådan en. Det minder mig om, vi skal have lært at lave en bola. Bola. FMK Bola. Vi kan lige så godt lære de her FMK-ting. Ikke også? Vi har 28 mods på. Og noget af det nye, vi har, udover at det hele er Primal, som er Primal Fear, som vi ikke spillede med i sidste, hvor vi spillede Archaic Ascension, så var det okay mod, men ikke lige så fedt som det her. Det her bliver meget federe, ikke også? Det bliver super meget federe, der. Så har vi også et mod, der hedder Prehistoric Structures, som gør, at vi kan bygge sådan nogle Flintstones hus. Og det tænker jeg kunne være meget sjovt, i hvert fald som starterbase, at bygge sådan en slags Flintstones hus. Og derudover har vi også, jeg ved ikke om vi kan finde sådan en. Vi har noget, der hedder Castle. Castles and Forts ting, ikke også? Jeg ved ikke helt, hvor... Hvad kan jeg lave også? Castles and Forts. Og det her, det er noget til alle de tribes, der. Tribe. Alle mulige tribes. Okay. Du er en sådan... Åh, øjeblik. Og jeg har det... Fordi jeg ikke lavet en bola? Bola? Der. Øjeblik. Dodo, hvis... Dodo, du er bare kommet. Jeg er lige lavet. Der. Dodo. Der, vi skal lave... Primal Spear, der. Wood and Narco Berries. Okay. Giv et tanke til. Wood. Får vi sådan her. Boop. Masser af wood, mander. Narco Berries. Okay, vi holder os lidt fra den. Den bider den der. Hvordan vi tæmmer den, det har ingen der. Narco Berries. Narco Berries. Narco Berries. Hallo. Narco Berries. Flere Narco Berries. Vi skal bruge mucho mange flere. Hallo. Narco Berries. Okay. Nu kommer den der. Narkobears. Det er ikke noget problem. Det er... Vi laver ét! Okay, vi skal bruge mere flint. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Så noget vi kan, så er det at finde mere flint. Var det for tæt på? Nej. Okay, flint. There we go. Lots and lots of flint. We love this. Lad os lige prøve at få den ned, tænker jeg. Vores første modded dino. Skal vi lige hilse ordentligt på den. Det er... Det er én. Hvad mangler vi nu? Flere Narco Berries, du stopper det. Narco Berries. Goddammit. Narco Berries. Goddammit. Narco Berries. Okay, Narco Berries, det er bare det mest sjældne på serveren lige nu. Jamen, det var heller ikke Narco Berries. Det her det er Narco Berries, ikke også? Nope, det var det heller ikke. Jamen, det er skønt. Narco Berries. Hvorfor skal jeg sgu bruge det til tænkerspillet? Der var 20, okay, 40 der. Nå, start. Okay, hvor mange?
Så ser vi 250 tinterberries. Ja, narcoberries. Nej, nah, not so much. Okay, nu har vi en bunke af dem. Jeg tænker, vi kan prøve lige... Level, kun level 80. Det er en toxic dodo. En om, vi tæmmer den. Jeg er ikke sikker på, at den bruger... bruger bær, den her nemlig. Jeg tænker, vi finder ud af det i fællesskab. Nu er den i hvert fald nede. Okay, så hvis vi smider bær ind i den... Hvad siger du til det? Det er du pænt ligeglad med. Hvad skal du så bruge? Det er derfor, vi skal have lavet vores spyglass, ikke også? Hvad vil du så have? Måske narcoberries? Fordi det er en toxic? Nope. Det var det heller ikke. Okay, hvad med... jeg har noget kød. Vi har masser af kød. Hvad er det? Så ikke udenbart, vel? Jamen, vi skal have lavet skinnet. Build this helmet. Hallo? Helmet. Den der. Vi skal have lavet skinnet i stedet, for det er meget federe. Det er den der. Den der. Fordi så kan vi have hatten på, samtidig med den der. Sådan der. Okay, så det ser ikke ud som om, du bliver tæmmet af noget af det, vi prøver at give dig. Hvor blev der min knockverse? Hvor er det dernede? Se, det synes om, du er pænt ligeglad med det der. Så hvad vil du have? Hvad vil du have, Dodo? Hvad spiser du? Små børn, eller? Må ikke få. Okay. Men det vi kan gøre, vi kan prøve at slå den ihjel. Hvor meget liv har den? Vi kan prøve at slå den ihjel, ikke også? Ser vi, om vi får et eller andet fedt af at slå en toxic dino ihjel. Det er toxic dino level 80 nede, mander. Okay, så vi får toxic hide. Thick beats, vi kan have for at dække toxic, det er meget fint. Okay. Alright, fedt. God start. Men en af de ting, som jeg opdagede, eller fundet, eller lært, eller hvad skal jeg sige, at der findes, er noget, der hedder ruins. Prøv at se. Ruins, FMK Ruins, og det her fungerer som sådan en slags starterbase. A great hiding place where you can build your basic necessary crafting stations. Once inside, you endure the weather much better, and wild creatures can't target you. Så det er sådan en starterbase, du sådan set bare pakker ud, ligesom builder, hvad hedder, Fort i Fortnite, ikke? Så smider den bare, bum, så har du en base. Og de vilde dyr ser dig ikke inden, så du kan sætte den lige foran en T-Rex, og så kan du være inde i den, uden T-Rexen ser dig. Hvilket jeg tænker er meget smart her i starten. Det kunne være et sted, hvor vi lige sådan kunne få vores, lige kunne få styr på vores stof. Det er. Mens vi lige lærer, hvad der er op og ned her på det her map, og på denne her, det her mod, og sådan noget. Lige et sted at være, ikke også? Lige et sted, vi kan hygge os. Level 10. Skal vi meget højere level? We need higher levels. Okay, sådan der, det er fint. Spørgsmålet er bare, hvor den skal være. Jeg tror måske, du er modded, Dino. Jeg tror også, du bider, hvis jeg kommer for tæt. Du bider i hvert fald, det var skønt. Der er vi glade for. Hvis der er noget, alle godt kan lide, så er det Kombia. Kombia elsker alle, er det ikke rigtigt? Er det ikke sådan en yndlingsdino? Alle bare elsker Kombia. Og det gode ved Kombia'en er, at hvis der er en, så er der altid flere. Nu så jeg kun en her. Kommer der. Hvad der? Se bare der, så er der flere. Hvor dejligt. Kombia, det er bare skønt. Den flytter vi os lige fra. Går vi herover måske? Lidt i tvivl om, der er farlige ting sådan her. Men jeg ved, der er både wyverns og alt muligt crazy. Det der nede for eksempel ser farligt ud. Jesus Christ. En Capococonacus ting. Op på land. Vi skal derover, skal vi ikke? Er det ikke et mega fedt sted at starte derover? Det gør vi. Vi skal derover. Vi skal bare finde ud af, hvordan. Er den død? Hvordan dræbte de den der nede? Kan jeg få alt muligt fedt stof dernede nu? Jeg kan få alt muligt crazy stof dernede. Hvordan dræbte de den der? Det... Okay, holder vi os lige behørig afstand til dem der. Forsigtig behørig afstand. Det betyder, at man lige holder sig lidt væk. Vi kan lade os med, om vi ikke har set den. Vi har ikke tænkt os at gå dernede. Nej. Jeg er ved at farme materialer og sådan noget. Jeg har ikke tænkt mig at gå dernede. Okay, det skal vi. Det skal vi mega meget, venner. Okay, der er en skorpion efter mig nu. Den har lige ramt mig en gang, og jeg mister torpor hurtigt. Men den har nogen timbers. Det her hjælper det ikke. Hjælper mega meget! Vi får vilde. Okay, hvor blev den af? Au! Okay, fedt. Nå, ja. Så er det ikke også. Så der er så lidt, men så kan vi vise, hvor vi spawnede. Vi spawnede der. Vi døde der. Jeg vil rigtig gerne have mit lig. Der var alt muligt fedt stof, jo, mander. Hvad er mit lig? Jeg bygger alt muligt cool stof. Okay, vi er der. Okay, så lige herover. Så der er en skorpion. Der er en sabeltiger.
Der er alt muligt stof, så pænt nederen sted at starte. Pænt nederen sted at starte, men vi vil gerne derude på den der halvø-lignende ting derude. Okay, er der sådan et, så jeg kan se, hvor mit lige er henne? Jeg ser ikke sådan noget. Det kunne være fedt, hvis jeg havde slået det på, ikke også? Alle havde synes det var smart, hvis jeg havde slået det på, så jeg kunne se, hvor mit stof var henne. Har jeg virkelig det? Synes jeg havde. En dejlig stor lort. Thank you. Okay, rundt er der. Rundt er der herovre? Er det helt derovre? Okay, jeg tror det længere henne. Rolig nu. Tror det længere henne. Fordi der, vi heller ikke kommet forbi den der Karakonikikos ting, vel? Den var herovre et sted. Okay, rolig. Det er dernede. Okay, den er så lige ude for den et eller andet sted. Så kan bare spørge mig bare, om Sabeltieren stadig er der? Eller om vi kan få lov til at få vores stuff? Okay, skorpionen ser jeg der. Jeg ser lige halen på den. Rolig. Jeg vil bare have mit stuffspil, ikke også? Ikke fordi det er vigtigt, men jeg har lige fået et muligt stuff her. Hvad er du for en skorpion? Du ligner en crazy skorpion. Er du en alfa-skorpion? Er du en siddfast skorpion? Hey, vi har gjort, så vi kan se mit stuff. Nice. Jeg tænkte nok, mander. Det er ikke mit første aksøver, det er, vel? Nej, det er den skorpion, der er før. Oh god. Så den der sabel siger jeg sikkert her et eller andet sted. Giv mig det der stof. Giv mig det hele. Thank you. Okay, lad os lige prøve at se, om vi kan få... Vi vil gerne have... Kajten for den her, ja. Kajten. Thank you. Thank you, Jesus. Det er. Og den her vil vi også gerne have kajten fra en masse. Du skal ikke komme herover. Der er ingen grund til. Hvad så meget kajten for? Er der noget at vide? Vi har mere, mand. Jesus Christ! Tror I, vi har nok kajten nu? Okay, jeg ved ikke, vi skal bruge så meget kajten. Jeg tror, vi har rigeligt kajten nu. Synes, jeg kan høre et eller andet, der bider. Og lad os lige få det her stof på. Thank you. Alright, vi fortsætter. Vores, hallo. Det var ikke den, vi skulle på, var det? Hvor blev min hat af? Okay, finder ud af senere. Hvad er du for en? Du ser sej ud. Noxious Tranodon level 60. Du ser mega ved. Godt ved, at vi skulle tæmme den, fordi den er helt vildt sindssyg og hemmelig, sjældent og alt muligt. Men lige nu er vi altså på vej derover. Ja, derover tror jeg, vi kan svømme derover. Hvorfor tror jeg, svaret er nej? Lad os lige se. Jeg kan godt se en hej der. En enkelt lille hej der. Tror jeg, vi kan gøre det? Det er så spørgsmålet, ikke også? Vi skal finde ud af, hvor der er kortest derhen. Nej. Ikke dig. Nej, ikke dig. Okay. Herover et andet sted? Der er ikke så langt derover, vel? Jeg kan svømme derover, kan vi ikke? Den der hej, der kunne godt gå ind og blive et problem, tror jeg. Jeg vil rigtig gerne. Vi kunne have en blød. Okay, den er der. Okay. Jeg føler, at vi kan gøre det her. Selvom den her. Hvad for noget? Var det ikke mig? Okay, ikke nogen hej umiddelbart. Alt er fint. Du kan ikke se så langt. Hej, er de gode til at lugte, ikke også? Men de kan ikke se så langt. Vel? Please, at de ikke kan se så langt. Fordi lige nu, der lugter jeg ikke. Nej, mantis. Mantis er nederen. Det er ikke mantis. Er det? Manta? Hedder der Manta? De er nederen i hvert fald. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg husker, den er nederen. Sådan en crazy nederen. Okay. Det er genialt, det her. Det er en delfin. Alt sammen klap af. Hvad level er du? Level 600. Alt sammen klap af. Det er bare en delfin, mand. Der er ikke noget, jeg er bange for. Han har gjort det! Kongen af Arken! Jeg tror lige, vi skulle falde ned og dø. Eller en grusom død her. Det kan vi godt. Okay, og det her, det er så en fredelig ø, ikke også? Uden alle mulige sindssyge dinoer. Har han? Tyrannodon? Hvad er du for en? Vores første awesome tame. Incoming.
Øjeblik, hvad er du for en? Kom her. Wild female alpha shinehorn. Åh, har du tænkt at bide? Du er alfa godt nok. Ej! For den nederen, mand! Jeg tænkte måske, det var passiv taming også. Så kunne det være, at jeg lige kunne se, hvad den skulle have. Men nej, det var nede med mig. Okay, der skal jeg være her. Goddammit! Skal jeg så vade hele vejen derovre igen? Hvor står vi henne? En af dem, hvor vi henne i forhold til... Åh, god, skal jeg løbe hele vejen derovre igen? Okay, endnu en blind. Det kan vi godt. Ej, det synes jeg ikke en helt fredelig ø. Der er også den der også. Vi er gået den anden vej, end den vej, hvor den der shinehorn var lige nu. Jeg har fået mit stof. Den var heldigvis gået på en anden killing spree, så vi kunne få vores stof i fred. Så lige nu tænker jeg, at jeg skal bare lige forbi den her krabbe her, og så finder vi et godt sted at lave sådan vores første base. Hvad er du for en? Hvorfor flyver du rundt der? Jeg er lidt i tvivl om det, om det var smart at tage på den her ø her. Jeg føler lidt... hvad er det derovre? Der er sådan en lagune her. Okay, nu tror jeg lidt... Nu er det smart. Der er en lagune her. Okay, der kunne godt blive ret cool her måske. Stor har idéer. Du kan ikke gøre mig... nej. Den er selvfølgelig kurs lige mod mig. Svøm. Nej. Nej, blev der sagt. Jeg slap af. Når du sagde sådan. Du er delfin. Nej, til den store haj, ikke også? Der er virkelig det sagde. Okay, så det her ser fredeligt ud der stadig, gør det ikke? Ser der nogenlunde fredeligt ud? Alright. Så let's keep på den her ruins thingy. Den har vi lavet der. Place. Er I klar til det her? Det er et godt sted her. Og så stor den er. Altså, min ruins. Der. Hvor er indgangen hen? Det her. Tjek den ud. Hvad laver du herinde? Level 200 parasol. Du bor ikke her, nej. Du kan lige fælde selv. Du kan ikke finde ud. Du kan ikke finde ud. Du kan lige så godt give op. Du kan lige så godt give op. Du bliver til... Du bliver til hide og kød. Ikke også? Du er lige så godt... Drop det. Det er hurtigt overstået. Det er ligesom at have tandlæn, ikke også? Det er hurtigt overstået. Sætter dig i stolen. Lægger 2.000 kroner på disken. Og før du ved af det, ikke også, så er du ude igen. Man glemte alt om det. Okay. Vil du have den her? Hallo? Hvordan? Hold op! Godt! Var det nede? Var det bedre? Du ved, om man slapper lidt af? Hvordan er den her? Kan vi ramme dig i hovedet? Ikke udenbart. Er du så tyk ud, at jeg ikke engang kan ramme dig i hovedet? Hvorfor tager du ikke mere skade her? Det er også lige meget. Du dør, og jeg får dit height. Jeg får nogle levels. Alle bliver glade. På et eller andet tidspunkt også, så dør du. Vi glæder os alle sammen. Vi glæder os alle sammen super meget til den dag, hvor du lagde dig ned og blev til mad og height. Det overstod før du ved af det. Se. Du mærker det ikke engang, før det er... Du mærker det ikke engang. Nu er det slut. Du mærker det ikke engang. Boop. Thank you. Okay, masse hej. Det er godt, det der. Okay, de der røde outlines, kan vi fjerne dem på en eller anden måde? Lad os lige se, hvad der står der til den her på. Press P to toggle. Det er... Oh. What? Der stod press P to toggle outline. Det gjorde jeg. Hvad gjorde det nu? Han har gjort det. Okay, så nu kommer de der streger ikke frem. Okay, det er dejligt. Så det, okay, vi kunne måske godt have bygget det et sted, hvor der ikke var sand. Men ved du hvad, det er en ruin, ikke også? Det ser kun meget fedt ud, der også er lidt sand sådan. Så fordelen ved at være herinde er også, at de vilde dyr, der er rundt omkring, ude i skoven og sådan noget, ikke også? De kan ikke se dig, når du er herinde. Det er smart. Okay, lad os starte lige med at få lidt standard stuff her. Kan jeg lave en seng? Bed, simple bed. Vi skal have et spawn point til at starte med, ikke også? Så vi skal svømme over på den her ø hele tiden. Bed, kan vi lave det? Mangler en thatch. Hvor er der en thatch? Det er der lige herude, ikke også? Det der, ikke også? Det er thatch. Giv mig den der. Tak, spil. 200 thatch. Jeg tror, det er en god start. Går vi herind i sikkerhed igen? Ah, dejligt. Og så laver vi vores seng. Bed. Det er S plus, selvfølgelig. S plus eller derovre, vil jeg sige. Campfire. Det skal vi have med mig også af. Det er. Okay, det er lige til at starte, ikke også? Det er det allerførste, vi bygger. Det er det her. En seng. Det er. Ja, jeg døde et par gange, det er derfor, vi har alt det der stof i vores inventory. Det er et bål. Place. Det er, og ved du hvad? Så kan vi også lave det kød, ikke også? Har vi 300... Vi har tonsvis af kød. Det er, vi starter lige meget med at lave 20, ikke også? Tror ikke, det er rigeligt. Det er... 25. Sådan der. Og mens den er i gang, så kan vi... Oh, hvor laver du, homeboy?
Ja, jeg skulle bare lige se. Boop! Skal ikke sprænge det der på mig? Du har lige ved at ramme mig, mand. Du kan godt droppe det der. Jeg har tænkt mig at tæmme dig, hvis ikke du dør. Okay. Hvad med den på, hva'? Og sidder du ned eller sådan noget? Okay, jeg tror den gik ned der. Jeg ved ikke om vi kommer til at slå på den lige da den gik ned, hvilket selvfølgelig er nederen. Men nu får vi lige den her, ikke også? Jeg tænker, det kan ikke bruges til noget særligt den her. Men muligvis kan den bruges som sådan en alarm, ikke også? Så hvis der kommer noget der er farligt, så siger du det til mig. Det er der planen nu. Kom her. Så du står her udenfor, ikke også? Hvis der sker noget, hvis du ser noget stort komme, eller noget du tænker vi kan tæmme, alarm, så fløjter du lige, ikke også? Ja, sådan er jeg lige præcis. Nu står der. Det eneste du skal gøre, det er at sørge for, at der ikke sker mig noget. Du skal advare mig, hvis der kommer nogen, der vil noget. Nej, det er fint. Du kan blive der. Så skal vi have en lille smule træ. Det er. For lige nu tænker jeg bare, at vi skal farme ressourcer, sådan så vi kan bygge sådan de sådan basale ting. De basale fornødenheder, ikke også? Lad os se, hvor meget height har vi lige nu. 543. Okay. Det er faktisk en fin start. Det er. Skal vi have lidt stone også? Det er. For lige nu skal vi sådan set bare have levels. Så vi prøver bare at få en god start ved at få nogle levels og en masse ressourcer, som vi kan omsætte til sådan de basale fornødenheder. Jeg skal have noget. Skal jeg vise jer. Er jeg muligvis noget mere height? Nej, jeg mener... Jo, height. Nej. Er det height, jeg mener? Det er ikke height, jeg mener. Det jeg mener, det er det her. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Fiber! Jeg sagde det. Fiber. Jeg sagde det, inden det kom op på skærmen. Jeg kan godt huske. 120 fiber. Det er en start. Vi kan godt lige bruge 200 i hvert fald. Det er... Det er... Okay. Okay, så det her er fint. Så det er en start. Alarm, hvis du lige slapper af, bliver der. Det vil være fint. Det er meget fint. Okay, så bygger vi... Lad os lige se, vi har fået 2 levels. Det er meget fint. Så nu tager vi nogle levels i movement speed. Fordi nu har vi fået... jeg vil lige være vist dig, godt. Nu har vi fået stamina op på 200, så vi kan have en bedre kondi. Nu får vi movement speed op, og så vi kan løbe hurtigere. Fordi i starten, der løber vi for det hele. Det kan godt være, at vi den kommende konge af ARK-serveren, men her til at starte med, der er alt muligt andet, der er konge. Ikke? Så det handler om at kunne løbe stærkt i starten. Det var bare at se. Det kommer vi til med det. Sådan, burde vi ikke få homebonus herinde egentlig? Gør vi ikke? Eller gør vi? You endure weather better and wild creatures now. Okay, vi får måske en anden slags bonus. Slags homebonus? I don't know. Men nu kan vi lære en masse stof her. Det næste vi skal lære er alt muligt. Så det lærer jeg lige. Upgrade station for eksempel. Den der. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og du larmer ret meget lige der hvor jeg bor, vil jeg sige. Ja. Lige nu gør du ikke, det er klart. Men der gør du det igen. Det er pænt irriterende der. Fordi det er spooky måned, og vi spiller spooky spiller sådan noget, så skal vi også have en spooky bat. Det får vi sådan her. Super nemt. Kan du være der? Det er meget fint. Kan du ikke være skåret eller sådan noget? Nu er bare et græsker. Der er ikke noget Halloween over, bare sætte et græsker. Skal det ikke være skåret og lys i og sådan noget? Jamen den der. Okay. Så vi har nu, så vi er level 16. Det, og level 16 betyder, at vi kan lave den her. Og det betyder, at vi kan få lidt bedre styr på vores stof. Vi lægger den her ind, og så kan vi begynde at få styr på vores stof, som man siger. Der. Og så kan vi bedre få et overblik over, hvad for nogle ressourcer vi har lige nu. Og vi har okay mange. Det var en god start der. Vi har også 20 metal. Jeg har lavet den her, undskyld mig. Jeg har lavet den her, fordi jeg tænker, at denne sæson, der skal vi gøre lidt mere ud af os selv og farve os, ikke også? Vi skal farve os en lille smule, så vi går ned og henter noget, vi laver lige... Kan vi ikke lave, sådan en der? En mere, hvad der vil lave? 2 mere. Sådan der, ikke også? Og så henter vi lige en lille smule vand. Hvad er der hurtigst der? Der. Fordi så kan vi gøre en lille smule mere ud af sig selv, end vi har gjort i de sidste par sæsoner. Ved ikke kun at farve mit tøj, men også så småt at begynde at farve sådan dinoernes tøj og sådan noget. Kunne det ikke være meget fint, hvis vi gjorde lidt mere af det? Det er. Thank you. Nå, jeg har lavet en bue også. Jeg har lavet en bue også, fordi så bliver vi sindssyge. Det var egentlig mest for at få experience points, fordi så meget kommer vi nok ikke til at bruge en bue. Lad os være ærlige. Men nu har vi den, ikke også? Så lægger vi vores vand herinde i. Vi skal bruge charcoal. Det har vi ikke der. Det har vi hernede. Lidt i hvert fald burde det være. 14 charcoal. Det er faktisk udmærket. Den tager vi. Det er. Alright. Så charcoal herinde i.
Og lad os se, hvad har vi bær? Vi vil gerne have blå i hvert fald, så det er azul, bare det. Det er, og så skal vi bruge en lille disabled autocrafting. Ved du hvad? Disabled autocraft, det tror jeg faktisk er meget fint. Det vi skal have også er thatch. Det er, spare os i 20. Har vi virkelig? Okay, vi skal faktisk bruge noget mere thatch. Det er, så kan vi sige light fire, og så burde vi kunne lave tre af dem der. Hvorfor kunne vi lave tre? Men okay, nu har vi 5. Så er det, den skulle lave I don't even know. Okay, sådan der, det er fint. Put out fire, nu har vi 10 af dem der. Narkobar skal på. Er det sort? Skal vi køre med de farver, vi kørte med helt tilbage i sæson 2? For det var blå og sort. Var det ikke? Nej, det var grøn og sort. Hvordan vi gør noget andet, vi kører blå og sort denne gang. Vi kører... Er det bare dig? Okay, vi kører blå og sort denne gang, ikke også? Hvis der skal noget nyt til, ikke også? Vi er nået videre siden sæson 2 udkom tilbage i 2016. Startet 16, mener jeg. Jeg kan ikke huske, om det var 15 måske. Slutningen af 15. Det var der omkring. Start 16, slut 15. Ikke også? Og der kørte vi blå... Nej, der kørte vi grøn og sort. Det gør vi ikke denne gang. Nej, nej, nej. Vi stepper vores game op og kører blå og sort. Oh yeah. Hvor meget sort har vi nu? 10! Hvorfor er narkobær så sjældne? Det burde være sådan lige, så der var lige mange af alle de forskellige bær. Der er helt vildt mange af de bær, vi overhovedet ikke skal bruge. Og færre de bær, vi godt kan bruge. Det er 10 narkobærs mere. Okay, jeg tror vi har 30 narkobærs nu. Det tror jeg umiddelbart er fint. Jeg kan også spooky base. Det er. Det er. Nær. Det er. Light fire. Dice. Vi skal selvfølgelig mere vand. Det er det, der er problemet lige nu. Put out fire. Alright, så laver de det her. Og farve vores armor. Oh yeah. Oh yeah. Det ser mega godt ud, gør det ikke? Ja, vi sprang cloth over og gik direkte til Hyde. Der fandt min sko så ned i kvisteren der. Det var fedt. Gik direkte over til Hyde. Yeah, det ser godt ud. De kommer vi til at skulle gøre noget mere i den her sæson. Måske også male baser. Det skal vi ikke komme foran os selv her, vel? Nice business. Det er meget fedt, det der. Det kan vi godt lide. Alright. Så noget af det første, man altid gør, når man spiller modded Ark, i hvert fald på mine server, er, man går ind, og så laver man de her upgrade stations. Upgrade. I hvert fald denne her. Har jeg ikke også lavet blueprint? Der. Denne. Lavede vi den anden? Upgrade. Har vi lavet dig? Jeg tror ikke, vi har. Nu har vi ikke også. There we go. Har vi ikke lavet den her nu? Okay. Så de her to er super vigtige. Den første... Det er sådan basen, ikke også? Den sætter du et eller andet sted. Ikke helt op ad væggen, men sådan... Ish op ad væggen. Nu har vi det der på igen. Sådan. Det er off. Og så sætter den her, den kommer nemlig til at sidde bagpå. Det er. Kan I se det? Den kunne måske godt have været tæt op ad væggen, den der. Det vil jeg gerne. Det vil jeg ikke afvise. Det kunne godt gøre bedre, det der. Kunne vi ikke? Pick up. Nej. Gør det ordentligt. Gør det ordentligt fra starten af, ikke også? Det bliver så sådan en sæson, hvor vi gør ting ordentligt. Det er. Og så den her. Oh yeah. Oh yeah, det er godt det der. Og så tager vi vores tools. Fordi lige nu er det her primitive tools, weapon damage 100%. Det er meget fint, ikke også? Men vi kunne godt tænke os, at de var fuldstændig awesome. Jeg tror, vi kommer til at skrue noget mere thatch. Lad os lige se her. Jeg tror, det kan faktisk godt være, vi ikke gør thatch. Det der. Nu tager vi lige det hele til at starte med. Det der muligvis. I don't even remember. Det er, så smider vi det herind. Og så opgraderer vi alt det bedste, vi har lært. Attempt upgrade. Det er. Koster ikke så mange ressourcer. Og vi... Okay, nu skal vi bruge mere thatch. Det er meget fint, ikke også? Der er thatch lige her, mand. Der snakker jeg spiller om, der er thatch lige her. Sådan der. Det er. Og så skal vi have det op til ascenten. Der, sådan. Ascenten stuff, det er det, vi skal have. Det er. Hallo. Det er. Og det skal vi gøre med det hele. Og når så det bliver sendt den, som det er, ikke også? Så tjekker vi det ud. 639 damage, det er ret meget. 400, det er ikke særlig meget. Det er okay. Det er også bare primitive tool der, så det er ikke så vigtigt. Men det er ret meget på den første der. Og så smider vi dem ind i her. Vores blueprint station. Create blueprint. Og det betyder, at nu har vi mistet vores ting, men at vi kan lave dem på ny her. Hvis altså vi havde stoffet, ikke også? Goddammit, jeg skulle måske have samlet ressourcer sammen til det første, for vi skal alligevel bruge rette med et. Okay, det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem, fordi prøv at se her. Sten. Sten. Og thatch har vi lige hernede, mander.
Og det skal vi så samme gøre med vores armor. Og det slår mig lige nu, at det er måske lidt dumt, vi så har malet vores armor. Eftersom vi har tænkt os at lave til blueprint. Fordi jeg garanterer for, at farven i os kommer ikke med i blueprintet. Det er jo ellers være smart. Det havde faktisk været rigtig smart, hvis det gjorde det. Sådan der. Og prøv at se, hvor meget stof vi får nu. Boop. Okay, jeg tror det er meget. Det er mega meget, det der. Det er næsten OP meget. Sådan, hvad skal vi så bruge for at lave denne her? Flint. Og se her. Skal jeg vise jer meget for flint, mand. Okay. Ikke så meget flint. Er vi lidt flint, ikke også? Det er sådan der. Er det mørkt nu? Det synes som om, den står på vej. Kunne vi måske godt undvære. Boop. Og så har vi det her stof. Alright. Så nu skal vi have farmet en del flere ressourcer. Sådan så vi kan gøre det samme med vores armor. Og det slår mig lige nu, at det skal jo selvfølgelig være. Det skal ikke være det her. Kan vi få, hvad leveler du? 540. Okay. Selvfølgelig ikke noget problem, hvis jeg bare rammer dig i hovedet. Boop. Hvordan er man? Lige face. Han sad ikke face, den her gør. Boop. Okay, jeg håber vi får mange ressourcer i den her. Jeg tror ikke vi gør. For den er mega meget liv, den her. Hvad sker der med den her nålepude? Jeg synes, de sidder lige i face, dem her. Sådan, den er god, den her. Nu er du bare den her vej. Okay, det var fedt. Hvad er det, den her? Så der var et eller andet. Vi har ikke set noget til de her tribes. Altså, da jeg testede serveren, bare lige for at se, om alt virkede, der var der ret mange af dem. Så jeg tror, vi er heldige lige nu, der ikke er sådan voldsomt mange af dem hernede. Må vi hide? 210 hide! Vi kan godt have brugt noget mere hide. Eddermame, vi kan godt have brugt noget mere hide. Kan vi dræbe den her også? Hvad level er du, homeboy? 100? You're going down. Hvor skal du den? Dammit! Okay, den er så væk nu, ikke også? Ja, og det er skønt. Okay, det er fedt! Vi kan faktisk også have dig. Hvad level er du? Fordi du dropper noget, vi slet ikke har endnu. Med keratin. 520, det kan godt være, vi lige venter lidt med det, mand. Jesus Christ. Ej, lad os tjekke ud, hvor mange ressourcer vi ender med at skulle bruge på det her. Det kan være, det ikke er lige så mange, som jeg sådan går og tumler mig med hovedet. Det kan være, vi godt kan lave det nu. Det gør vi ved lige at tage vores tøj. Ved forkert, men du ved, hvad jeg mener. Det er ikke kig. Bare fordi jeg har en øjne, det betyder ikke, du må kigge, vel? Det er... Okay, fiber og hide. Det er fiber der. Har vi masser af hide. Og okay, lad os starte med... Hvad er vi tager bare hele gangen også. Det er... Det er... Hvad er de? Okay, det er en gang. Jeg troede, de var sendt den. Det var de overhovedet. Det er... Hvordan ser det ud med hide? Det ser okay ud med hide indtil videre. Men jeg tvivler på, om vi kan lave noget af det her nu. Jeg tror, vi skal ud og have sådan en bunke hide, før vi kan craft det her tøj. Det er... Goddammit, vi mangler hide nu. Okay, vi har den her sendt den. Er den ikke? Den er Mastercraft. Vi har fået en af senden og resten Mastercraft. To af senden og resten Mastercraft. Okay, så vi skal faktisk bare bruge lidt height mere. Så vi gør det. Så er det godt, ved du, vi lægger lige den her herind. Okay, vi skal bruge noget mere height, ikke også? Hvis der er noget, den her giver mig, så er det height lige om lidt. Jeg har sat alarm til at hjælpe, fordi hvad er det værste, der kan ske? Sådan. Jeg ved ikke, om det er smart at gå efter hovedet, for den hele tiden flytter sig sådan. Sådan, vi skal i hvert fald ikke ramme den i skjoldet. Sådan. Det er fint, bare det. Det er lige... Au! You primitive bug! Crap! Okay, det havde jeg ikke lige forudset. Det havde jeg ikke lige forudset, vel? Nu er alarmen helt alene. Det er... Okay. Heldigvis har vi rigeligt med wooden nu. Skulle man lige hilse at sige. Det er... Okay. Giv den op med nu. Det er... Sådan. Nej! Alarmen død! Okay. Den offrer sig for en god sag. Fordi vi skal bruge den stof. Vi kan faktisk også godt... vi kan også godt bruge alarmstof. Det er fint nok. Ved I hvad? Det er fint nok. Ikke også? Vi skal bruge alt det her stof, fordi vi er super tæt på alt det, vi skal bruge nu. Giv mig den her. Jeg er ked af det, alarm. Ved du hvad? Du gjorde det godt, alarm, ikke også? Vi er alle sammen tilfredse. Det er... Jeg ved, om jeg kan bruge den her på dig. Lad os prøve. Det bliver så et nej. Det bliver lidt nej herfra, det kunne du ikke. Sådan der. Okay. Hovedgear... 5... Det må give mere end det der, hva'? 55 skade giver det ikke mere. Du er level 540 eller sådan noget. Seriously? Okay, hvad hvis jeg står i døråbningen her? Fordi jeg burde jo være i sikkerhed herinde, ikke også? Hva? Kan du komme herinde?
Hva? Så umiddelbart ud som om, godt, ja. Så udmærket, jeg føler mig ikke så sikker herinde, som jeg synes beskrivelsen lagde op til. Og mens klokken nærmer sig aften, og kom Kina lidt tør for pile, tror jeg, vi er ved at få den nu. Den har været prøvet at stikke af i lang tid. Det er ikke løst den. Jeg har ikke flere pile tilbage, så jeg skiftede til den her. Den er unbreakable. Så på et eller andet tidspunkt også, så får vi den. Også fordi den prøver at komme væk. Den er tæt på nu, ikke også? Den er tæt på længe, men den er tættere på nu, end den har været nogensinde før. Kom, det er hurtigt overstået. Det er ligesom at gå til tandlæge. Jesus Christ, det blev mørkt der. Jeg kan ikke... Okay, jeg ved, du er der. Så sagde vi, det er jo døde der. Jeg ved, om du overhovedet kan dø herinde. Altså... Øjeblik. Gamma... 3. Åh, den er stadig blodig. Og vi skal have lavet spejlglas, så vi kan se, hvornår de her dyr dør. Jesus Christ, mand. Jeg har meget liv, du er tilbage. Okay, ikke er meget tilbage. Ikke er meget liv tilbage, vel? Og vi er tilbage igen. Og der skete selvfølgelig det, at skildpadden slog mig ihjel. Ja, skildpadden slog mig ihjel. Og ikke nok, men den slog mig ihjel. Den smadrer alt det her. Det her våben var super nemt, for den smadrer. Den smadrer det hele. Og så da jeg skulle tilbage til, så er det tog en time eller sådan noget. For jeg blev ved med at dø, og det var en kæmpe katastrofe. Men når jeg endelig kommer tilbage til, så måtte jeg bygge det hele igen. Så det har taget helt vildt lang tid. Men vi har gjort det. Vi har gjort det. Skildpadden er væk også. Den er død nu. Det her, ikke også? Det er alt sammen Ascenten. Og kan I huske, jeg snakkede om, at det kunne være fedt, hvis de her blueprints gemte farven? Det gør de! Det er mega cool, de gemmer farven. Det er ikke overhovedet klar over. Så nu har vi Ascendant Hide, full set of armor. Vi har lige et par Ascendant tools her, det er fint nok, men vi kommer til at skulle lave metal tools sådan rimelig hurtigt. Vi mistede alarm, ikke også? Men ved du hvad, det er hvad der sker. Måge. Måge, 360. Hvorfor ikke? Lad os prøve. Hvad er det værste, der kan ske? Ja, lige præcis. Den har det på samme måde som mig. Hvad er det værste, der kan ske? Fordi hvis vi tæmmer en måge, så kan vi komme rundt. Jeg ved godt nok ikke lige, om vi overhovedet kan få den ned. Og i så fald, om vi kan lave en sadel til den. Nej. Jeg er lidt i tvivl om, de er aggroer, de der. Det tror jeg måske, de gør. Okay. Woohoo! Okay, lad os lige starte med bare at tæmme den i hvert fald. Vi skal nok bruge bær. Eller... Skal vi bruge meat? Det er ikke problem, vi har masser af meat. Hvis der er noget, vi har, så er det meat en masse. Jeg troede bare, det var bær. Ikke også? Der er garanteret fisk eller sådan noget, ikke? Oh no, det er garanteret fisk. Okay, lad os lige se, om vi overhovedet kan lave. Vi skal være level 43. Ved du hvad? Det venter vi. Nu ved vi, at vi kan få den ned i hvert fald. Og så er noget derude, der er ved at stå den. Men jeg håber lidt, at vi kan få tæmmet en flyer som noget af det næste, for vi skal ud udforske. Der er alt muligt mega fedt stof, vi skal udforske på den map. Det derovre ser cool ud. Der er også et eller andet mega fedt hen ved den der ruin derovre. Så det håber jeg lidt, vi kan gøre i næste afsnit. Om ikke andet, så håber jeg, at I er super psyched for en helt ny Ark-sæson. Smid likes, hvis I kan lide den. Jeg håber i hvert fald, I er glade. Jeg er virkelig glad for at være tilbage. Tusind tak, fordi I med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. Først tabte alien kom din med el på. Så tabte han tæller ikke. Bliver 2020 året, hvor Alien endelig får sin revanche over Comkeen? Hvad skal vi med det? Jamen, det er fordi, jeg tænkte, de to ville på at dyste lidt her på sengen i dag. Eller kan jeg gøre det næsten umulige at vinde over Alien 3 gange i træk?